Music's irresistible. I'm close to you. Your body's like a wonderland. Julen er dejlig. Hvem har Sammenhold. Rensdyr. Koldt. Familiehygge. Julen er hjerternes fest, men er det kvinde- eller mandehjerter? Hvorfor blev det julemand og ikke dame? Hvad blev der af mor er den bedste i verden? Lever vi i en ligestillingstid, eller vil kønsrollerne altid være der alligevel? Og gør det egentlig noget? Does Santa really work in the North Pole? No, he don't work. He lays on the couch and he drinks all day. He's trifling. I have to pay all the bills. He kind of like your mama. Now, bye. Next! Hvad så med juleaften? Hjælper du med til at lave mad der med alle de ting, der skal laves osv.? Nej, det er jeg nok heller ikke så god til. Men jeg kan trække rødvinen op. Og hvem køber julegaver ind? Vi planlægger det sammen, men så køber jeg måske de fleste. Mænd eller kvinder, som kommer og køber julegaver? Det er meget blandet? Ja, det er meget blandet. Selvom mest til kvinder. Hej jul. Ja. I december måned er fortjenesten fra detailhandlen 600 millioner kroner højere end det månedlige gennemsnit for resten af året. Det svarer til en stigning på 30% fråseri. Ja, julen varer længe, men behøver den at koste mange penge? Er det travlt at stå af julen? Vi har meget travlt, og vi har glædet os hele året, så det bliver jul. Ja, sælges der mere? Der sælges meget mere. Folk er simpelthen så gavmilde med hinanden i julen, så det er vi rigtig glade for. Ja, vi sælger mere i julen. Det gør vi. Helt klart. Ja. Og det er sådan hvert år? Det er hvert år. Forestillingen om julemanden stammer oprindeligt fra myten om en katolsk præst kaldet Sankt Nikolaus, der efter sigende gav de artige børn gaver i juletiden. Senere kom Sankt Nikolaus eller Santa Claus en tur igennem Coca-Colas PR-afdeling, og dermed var den tykke, glade julemand, der altid siger ho ho ho, og altid er klædt i Coca-Cola-rødt født. Men det er ikke kun Coca-Cola-koncernen, som benytter sig af juletraditionerne. Næsten alle andre producenter laver reklamer og endda diverse produkter til mere salg i juletiden. Brandet Victoria's Secret fremfører hvert år et kæmpe juleshow. De smukke modeller er en genial salgsmetode, som skaber kæmpe opmærksomhed omkring deres produkter. Everyone's asked, what does it feel like to wear $10 million? It does make me pose a little. Spørgsmålet er vel stadig, om julen bare er en tradition, der år efter år giver os en god undskyldning til at komme igennem de mørke måneder med lidt overforbrug for at dumme manglen på D-vitamin. Eller er det virkelig hjerternes, kærlighedens og familiens fest?